Jamen, jeg hedder Anne-Marie Meilholm, og jeg er så heldig at blive inviteret til kunstnermødet i Vendsyssel sammen med nogle kammerater fra min sammenslutning Corner i København. Og jeg er så den, der først starter med at trykke her på værkstedet, grafisk værksted i Hjørring. Og inden jeg skulle herop, jeg vil sige, at jeg er også født i Vendsyssel. Jeg skal høre med til historien, at jeg har boet i Vendsyssel indtil jeg blev 17 år og kommer fra en gård, og jeg er født på landet. Så jeg har en vis religion, og min første tanke, så har jeg noget at trække på fra gamle, fortiden og gamle dage, og så blande det sammen med noget nutidigt. Og så vil jeg så lave jeg tænkte på, hvad jeg skulle lave, så ville jeg først lave noget fra Vildmosen, fra naturen der, som jeg husker den i fra gamle dage, hvor vi havde, der var tusindvis af kreaturer, der gik derude om sommeren, og det var et fantastisk syn, når vi skulle ud og se og finde vores dyr derude, og det lykkedes altid, og de kunne også kende os. Og det ville jeg så lave et billede om med masser af vildmose. Men så kom jeg i tanke om, at jeg havde faktisk været i gang med at lave noget landskabsagtigt, noget fra Vendsyssel, for over 25 år siden, lagt det til side, og jeg troede faktisk, at jeg havde smidt det væk, for jeg har i hvert fald ikke brugt materiale siden. Men jeg fandt pladen, og det er så den her træplade der, som jeg havde startet med at lave et landskab. Man skal næsten se det her, fordi at det landskabet med køren og så træerne i blæsevejr, og barndommen skulle så være symboliseret med det der stykke legetøj på hjul. Men det blev så til en uhyggelig ulv, fordi jeg havde det siddende i mig fra den tid, at der i 40'erne var der nogle frygtelige isvintre, og så kunne jo de voksne snakke om, nu var Kattegat frosset til, og nu var ulven gået over isen. Og jeg blev så bange. Og jeg turde næsten ikke gå ud, for jeg kiggede altid efter, om ulven nu også stod og lurede på mig. Der var jeg sikker på, at den lige stod og lurede lige præcis på mig. Og så derfor blev det der legetøj altså sådan til sådan lidt uhyggeligt. Det var noget uhyggeligt over, og så kunne jeg heller ikke rigtig lide det udstillede, fordi jeg ville af med den der uhygge. Men så synes jeg, det passer jo, og formatet kan passe med det, vi skal lave her til den grafiske mappe. Og ulven er kommet nu. Nu er den her. Og så på den måde, en og med, får det flettet ind i. Og så var det, at jeg, da jeg kom herop, det var så det, jeg gjorde den første dag, snittede ulven ud i legetøjet her. En rigtig naturalistisk ulv. Her i, skal jeg snitte nu, så skal jeg sådan fordi. Det var lige til at gå til. Pladen var sort, og så når jeg snitter i, så kan man se direkte med, hvor langt jeg er kommet, og hvornår jeg er færdig. Jeg tænkte, nu ligner det en ulv. Jeg skulle også bare på ikke snitte for meget, for så er det hele ødelagt. Så det er med at holde op i tide. Og så kunne jeg se, at nu er jeg færdig, fordi jeg tænkte mig, at der skulle ligge sådan, der trykkes eller males en rødt omrids omkring ulven, sådan for at gøre det lidt mere dramatisk. Og det var tisen altså med på, og det kunne vi lave en teknik, så vi kunne først trykke stokken i træsnit her, og bagefter så lavede vi en folie, så vi kunne trykke litografisk med at lægge den røde farve på, så ulven fremstår tydeligt nu. Og så er det egentlig først nu, jeg synes, ser efter 25 år, at billedet er færdigt. Endelig. Og så kom det også ligesom hjem, fordi så har jeg bestemt mig til, at undervejs, jeg tænkte, jamen pladen her, jeg kan så godt lide pladen i sig selv, fordi den har, i fremtiden kan jeg bedre lide mine plader, end jeg kan lide selve trykket, fordi den har sådan en struktur, og det er sådan en fysisk god ting. Og samtidig har jeg malet på dem og gjort ved, når jeg synes, nej, nu vil jeg ikke lave flere tryk. Og så bliver den her præpareret, som kommer til at ligne, altså de hvide snit her, de kommer til at fremstå hvidt igen, ikke? Og så vil jeg valse den over igen, og så male med hånden et rødt
område omkring ulven, så man kommer til at fremstå ligesom trykket, men bare mere som sådan meget mere struktur og nærmest relief-agtigt. Og så har jeg bestemt, så må den godt bo her på Høringen Grafiske Værksted. Jeg hører den hjemme. Så det kan jeg godt lide, den tanke. Så ja, det var den historie.